Og nu er det sådan, at vi kommer vores sidste nummer. Og det er, vi går tilbage til blues. Det hedder Talk to Dora. Så husk at tale til os, datter. Jeg skal forestille mig, at det er en mand, der synger den her sang, jeg bare lige sige, fordi så lyder det lidt mærkeligt. Thank you.
vi vil sige. Okay, vi har lige et lille ekstra nummer mere.